Det er rigtig dejligt sommervejr, og jeg har min veninde Agnes med. Hvor er der? Hej. Det er fordi, vi har været i Bryggen og købt ind og shoppe lidt. Så vi skal bare vise, hvad vi har købt. Starter du? Ja, det kan jeg da godt. I Betweens har vi... Altså, ja. I Betweens har hun det så. Betweens. Kjole. Meget flot. Blålig, grøn, turkisagtig kjole, hvor der står på 1982. Og så er der sådan, ja. Hej Tumble. Hej. Det er bare en af mine kittinger, der lige hopper op på solen. Nå. Og ja. Så har vi den her. Meget pæn buksedragt. Den føles sådan lidt som silke. Og det er i Betweens. Og her, så kan man lige knappe. Så kan man lige herop. Og så kan man knappe den her med de her knapper. Ja. Bagpå er der også knapper. Og det ser sådan her. Meget flot turkis buksedragt med et lille sort bælte-agtigt. Ligner det. Så, ja. Er der mere fra Betweens? Så tager jeg min fra højen, vi sammen med til sidst. Tager du lige og fjerner det der skidt? Nej. Altså, jeg købte et par helt lyseblå leggings, eller meget korte leggings, hvor der så følger en top med til, der også er i den samme farve. Og så er der et par mørkeblå, sådan nogle med lynlås i slags. Jeg ved ikke, om man kan kalde det hængerød eller. De er bare rigtig fede med guldlynlås. Er de rigtig fede? Så har vi også sådan et par hvide gemascher og et par black, eller sorte, lange gemascher. Så ja, det putter vi lige i poserne igen. Bare putte det i poserne. Fordi at hvis det ligger alt for længe herude, så kan det godt være, det bliver lidt skidt. Så hvis vi skal lige have det her i H&M-posten. Okay, nu tager vi Matas. Nej, vi kan bare tage det samtidig. I Matas har jeg ikke købt særlig meget. Jeg har købt vådservietter, som man også bruge til at fjerne makeup med. Altså, jeg kan ikke huske, jeg tror vist... Var det ikke 35? Jo, nej, 34 kroner. Det var på tilbud. Det var de billigste, der var, men det var også de mindste. Så, ja. Jeg har også købt vådservietter. Det er det samme, siger du? Ja, også til 35. 34. Til 34. Eller der omkring. Så har jeg købt en pæn neglelak. Jeg kunne ikke købe den, jeg græder. Karoline kunne så ikke købe en i orange. Den her, den var flot. Den var udsolgt af min yndlingsorange. Det var sådan flot lys. Og det, altså, men ja, hendes, det var ikke 825. Ja, 825, der var sådan noget numre på, så skulle man så finde det. Der var ikke nogen, der var kun 26. 826. Min, det var 210. 210, så hvis I går ned i Matas, ja. Så 210, hvis I godt kunne lide den der. Det står der på heroppe i toppen. Ja. Der vil lå. Så har jeg også købt en, hvad hedder det nu? Body lotion. En stor en. Stor. Og den lufter helt vildt dejligt. Sådan lidt sommer parfumeagtigt. Ja. Jeg troede lige i starten, det var en parfume, hun havde taget på. Så ja, det kunne man prøve. Men så sagde hun så, at det var hendes body lotion. Ja. Og der står faktisk her, den masseres godt på lårene. Og numse. Ej, Tumle, nu er du helt mudder. Og der er... Der er en, der hedder Tumle, hun har lige rullet sig i mudder. Eller støv. Hvad er det, prøv at gøre? Jord. Ja. I min body lotion er der 220 gram i. Nej, milliliter i. Og i Betweens, der købte jeg faktisk en mega flot ring,
sådan, jeg ved ikke, om I kan se det, så Det prøv er lige sådan at et fortælle. æble, der er lyserødt, hvor silken er guld, og ringen er selve guld. Og så er der en lille diamant nede i hjørnet. Ja. Ja. 2 for 20, 1 for 15. Ja. Ja. Jeg håber, altså, hvis du kunne lide videoen, så må I godt give et like. Og hvis der er noget, I ikke kunne lide, så må I godt skrive det ned i kommentaren. Og jeg Nej. Tumle har lige rullet sig i alt stød derovre, så hun er helt brun. Ja. Det er altså mega klamt. Tumle har en søster. Der hedder Nora. Ja, De er og de tvillinger. ligner sindssygt meget hinanden. Udover Nora, hun er lidt mere butte. Men ja, hvis der var noget, I kunne lige skrive det ned i kommentaren. Og jeg skal nok skrive alle butikkerne ned i kommentaren. Mata, H&M og Between. Så det skal vi nok skrive dernede. Og selvfølgelig, der kommer... Hvad? Ja, vi vil gerne have noget at drikke. Vi laver lige en YouTube-video. Ja! Det var bare lige min mor. Men ja, vi skal nok skrive det hele ned i kommentaren. Så Det har ja, jeg sagt 3 gange nu. men I må godt give et like. Og I må godt abonnere mig, følge mig. Og på Instagram hedder jeg Karoline2010, tror jeg, hvis det var. Kolonial. Nej, det er på Skype. Nå ja. På Skype hedder jeg Karoline. Og ja, hvad hedder du så ind på Instagram? På Instagram, der hedder jeg... Bare sig det. Sig det. Vil du godt Jo, Agnes Katrine 123, så der kan I også følge mig. Og på Skype... Jo, der hedder Agnes Katrine Krabbe uden mellemrum. ud en køer. Ja. Selvfølgelig. Hvis I ringer til os. Men vi skal prøve at tage den. What? Ja, okay. Men farvel. Fortsæt Farvel. gode dage. Farvel og have det godt.